Jeg troede aldrig, jeg skulle sige det her, men ja. Mine damer og herrer, velkommen til den allersidste episode af Kongerne af Premier League i FIFA 21. Som I kan se på skærmen her, så er der absolut intet længere på programmet. Vi er i slutningen af maj, vi går ind i juni, og hvis vi lige går ned og kigger på kalenderen, bare lige for en god ordens skyld, der er ikke mere. Det er done. Vi er officielt færdige. Og ja, som sagt, altså, hvem skulle have troet? Altså igen, jeg har nævnt det her før, men jeg lavede den her serie, sjovt nok, jeg startede helt tilbage, da FIFA 21 udkom. Og der var jeg sådan, så tænker jeg, at vi får den klaret. Nej, det gjorde vi så heller ikke i den omgang. Så gik der lige en pause, hvor jeg ikke lavede videoer, og folk spurgte mig sådan, Kraus, kunne man hovedet til at lave Kongen Premier League færdig? Og honestly, det troede jeg ikke, jeg gjorde. Sådan hånden på hjertet, jeg troede ikke, jeg kom til at færdiggøre den her serie. Og som jeg siger, here we fucking are. Vi kom igennem det. Vi klarede det. Det altså, ja, jeg ved godt, det er sådan en lille ting. Nå, du færdiggør en serie. Det er det mindste, man kan forvente. Nej, ikke når det er mig. Så ja, jeg tænkte bare, at jeg brugte den her episode på bare at snakke lidt omkring sådan hele sæsonen. Og selvfølgelig, hvad der skal ske frem mod FIFA 22. Fordi vi er så tæt på. Og jeg ved, at JK lige har fået FIFA 22 også. Jeg var hjemme hos ham i går, hvor han bare var inde på spillet. Og jeg bare sådan, damn. Jeg ville fucking ønske, det var mig. Men der går lige nogle dage nu. Forhåbentlig ikke. Well, der går ikke alt for lang tid, så er det også min tur. Så ja, som I kan se her. Lad os bare tage et kig på alt, der er sket egentlig. Lad os tage et kig på hele stillingen. Hvordan det sluttede, så vi kan ligesom få alle hold med og se, hvor de forskellige hold ligger henne. Jeg er stadig lidt syg, skulle jeg lige sige, inden jeg hostede. Så jeg beklager, at det stadig lige er en ting. Der er ikke så meget at gøre ved det. Som I kan se her. Vi har hele... hvad hedder det, Premier League stillingen. Vi vinder altså lige igen med 96 point, 2 nederlag. Ja, det er ikke så dumt igen. 78 mål, 25 imod. Virkelig, virkelig, virkelig genialt. Liverpool slutter på en anden plads. City på en tredje. United på 4. Spurs på 5. Vi har Wolves, Newcastle, så kommer alle de der mixhold. Leicester, Aston Villa, Everton, Arsenal helt ned på en 11. plads. God damn. Ja, det er lige hvad jeg vil sige, det er realistisk nok, for det er sgu nok det, at de kommer til at slutte i den her sæson også, hvis de fortsætter, som de gør, som de har gjort i starten af sæsonen. Der har vi ellers Burnley, West Ham ligger helt andet, Brighton. Fulham kommer lige ind på 40 point, West Brom holder sig op sammen med Leeds, og de tre nedrykker er altså Crystal Palace, der har, what the fuck, Crystal Palace har 19 point, 3 sejre ud af 38. Det er virkelig, virkelig ringe. Sheffield United, og så Southampton er de to andre nedrykkerklubber, og wow, Leeds nåede altså lige med et hængende hår. 3 point var forskellen mellem dem og Southampton for at rykke ned. Hold da kæft. Så ja, det er i hvert fald det er ligaen. Lad os prøve at tage et kig på, hvad der ellers er. Vi kan jo, jeg tænker, vi kigger på det der topscore, sådan der bagefter. Lige nu vil jeg egentlig bare gerne lige kigge på selve. Og det er faktisk, jeg tror faktisk, jeg var inde på det før, jeg skulle bare trykke på noget andet for at komme videre. Men vi kan lige tage kigge på sådan noget som Champions League og alt det der. Sådan her. Lad os se, hvad har vi ellers? Emirates FA Cup. Lad os prøve at kigge. Hvornår kom vi med, Inge? Det må have været i runde 3, tror jeg. Det burde være. Ja, i hvert fald runde 3 var vi med. I runde 2, der var vi ikke med. Okay, så vi går helt tilbage til runde 3. Det var der, vi startede. Vi møder så Bristol City vinder 2-1. Tæt kamp. Jeg kan faktisk godt huske det nu. Ja. Det var sådan, det var... Jeg er rimelig sikker på, at jeg simulerede den kamp eller sådan noget, hvor det ikke sådan... Det var ikke kønt i hvert fald, men vi gik det videre. Og så skulle vi ud i en runde 4, hvor vi mødte Leicester, vinder 4-0. Den kan jeg godt huske, den kamp. Det var der, hvor jeg prøvede at spille på verdensklasse eller sådan noget i den stil, og det, vi smadrede dem og så sådan, okay, den skal op på legendarisk fremover. Runde 5, der mødte vi Huddersfield, vandt 1-0. Jeg tror faktisk også, jeg simulerede den her kamp, og jeg tror, det var her, hvor Huddersfield har et straffespark til sidst, og hvor de brænder eller sådan noget. Jeg er rimelig sikker i hvert fald. Runde 6, Norwich City. Oh my god, der går vi også videre, altså straffesparkskonkurrence. Legit, vi har smadret Leicester, ellers så har vi altså røget, eller vi har slået Huddersfield ud på et hængende hår. Vi slog Bristol City ud på et hængende hår, og så slår vi altså også Norwich City ud på det absolut hængende hår. Slår så Burnley rimelig sikkert 2-0, og så vinder vi altså også 1-0 mod Manchester City, som vi gjorde i sidste episode, som var en virkelig, virkelig tæt affære, som, ja, vi var lidt heldige at slippe afsted med den sejr i hvert fald. Det indrømmer jeg gerne. Og nu kommer jeg til at gå ud af det. Jeg skulle egentlig bare have fortsat, fordi vi vandt FA Cup'en også. Og så vandt vi også. Vi har faktisk vundet alle turneringer, vi har været med i, så vidt jeg ved. Hvad er den næste? Det må være Carabao Cup'en. Ja, der vandt vi nemlig også. Hvornår kom vi ind her? Det var i runde 3, hvor vi i hvert fald med. Spørgsmålet om vi var med i runde 2. Det ligner det ikke, vi var. Så runde 3 kommer vi med.
Vi slår Wimbledon 2-0. Det har været tidligt. Det har været i en episode sådan før jeg begyndte at lave Kongerne Premier League igen. Det er helt sikkert i hvert fald. Så den kan jeg ikke huske en skid fra. Så har vi mødt Arsenal runde 4. Slår dem 1-0. Okay. Kvartfinal smadrer Watford 4-1. Semifinal. Åh ja, det er rigtigt nok. Det er der vi... Ja, jeg mener vi... Ja, vi slår United 3 i de første kamp, spiller 0-0 i anden, går samlet videre med 3-1, og så har vi Spurs i finalen, hvor vi vinder 2-1. Så endnu et trofæ hed hjem. Det her, det var en venskabskampsturnering i starten. Det gør ikke så meget. Og så har vi selvfølgelig Champions League. Som I kan se her, vi går videre med 14 point. Vi tabte ikke en eneste kamp. Og kan jo egentlig se vores resultater herude. Jeg ved ikke, om det er alle sammen. Jo, det er det. Spiller 0-0 mod Sevilla. Det var faktisk den sidste kamp, undskyld. Vi starter med at vinde 3-0 mod Rennes, 1-1 mod Sevilla, 3-2 mod Aberdeen, hold da op, vinder så 4-0 i returopgøret, 1-0 mod Rennes, og spiller 0-0 mod Sevilla. Så igen, ja, ingen nederlag, videre med 14 point, rimelig stabilt. Vi møder så, det var PSG, ja, i den første åndsdagsfinale. Oh my god, det kan jeg godt huske. Det føles som, det var sådan, at det legit lige er sket. Wow, det er faktisk godt stærkt. Vinder samlet 3-0 mod dem. Kvartfinalen vinder samlet 4-1 mod Liverpool. Og det kan jeg godt huske, det var den kamp, hvor Liverpool legit bare gav op. Altså, det kan fandme de lavede. Semifinalen, det var den mest intense semifinale nogensinde, seriøst. Videre mod Barca efter at holde dem fra fadet, selvom de egentlig bare manglede et enkelt mål for at gå videre. Vinder i straffesparkskonkurrence, insane. Og så finalen, som vi spillede sidste episode, selvfølgelig vandt 1-0 mod Borussia Dortmund. Så det vil faktisk sige, ja. Lad os lige se, hvem vandt Europa League? Det lignede, det var Inter. Nej, det var Leipzig. Leipzig vandt, slog Inter 3-2 i finalen. Så ja, vi har faktisk vundet 4 trofæer. Vi har vundet the quadruple. Det er så ikke dumt. Lad os lige tage et kig på topscorelisten også. Det synes jeg altid er sjovt. Det er altid sjovt at se. Spørgsmålet er, om det må være herinde. Spiller sig, hvis vi kan kigge. Ja, okay. Så vi har altså først og fremmest Premier League topscorer. Timo Werner med 27 mål på 38 kampe. Hold nu kæft. Det må han godt have gjort i virkeligheden, men okay, det er sådan en snak, det har jeg sagt hver gang, I'm sorry. Det hedder det Havertz, vores næsthøjeste topscorer i Premier League, 18 mål, 34 kampe, også vanvittigt. Nummer 8 på listen, hvem har vi ellers på? Vi har en Ziyech med 13 baser på 31 kampe, det er fandme heller ikke dårligt. Ikke dårligt, og har vi flere på? Det har vi ikke, men det er altså i hvert fald os, der løber med topscore-titlen. Det er selvfølgelig god mening, vi fik 96 point. Timo Werner, han har lavet et hard carry. Altså ham og Havertz har til sammen scoret, ja, hvor mange er det så? Det er 45 mål denne sæson. I Premier League alene, fuldstændig insane. Assists, oh my god. Den topper vi i gang i 2. Med Havertz på 21, Werner på 18. Selv Ziyech kommer ind med 10. Hold da kæft. Har vi flere på, hvis vi ruller lidt ned? Måske en enkelt mere? Nej, okay. Så det var faktisk bare vores fronttrio, der var insane. Og specielt Havertz og Werner, som I kan se. Altså, de har været crazy. De har været fuldstændig crazy. Clean sheets vinder vi også. 21 af slagsen af Kepa. Ja, ting der kun sker i FIFA. Og så har vi... okay, Kepa fik faktisk clean sheet i går mod Tottenham. Respect my guy. Hvad har vi ellers? Er det gule kort? Der ligger vi forhåbentlig ikke højt. Vi ligger ude på listen. Wow, det gør jeg faktisk ikke engang. Hvad med røde kort? Der er faktisk kun én spiller, der har fået 2 røde kort. Det var Doherty. Hold da op. Har vi fået nogen røde? Det har vi sikkert, det kan jeg faktisk ikke engang huske, men vi ligger i hvert fald ikke på listen. Der er sikkert en masse spillere, der har fået et enkelt i løbet af sæsonen, så okay. Hvad har vi så ellers? Vi skal kigge på FA-Cuppen. Det er ikke så, altså man, vi kan sige, vi kommer jo lidt senere ind i turneringen, men alligevel, det er Mason Mount faktisk. Ej, hvor sjovt. Med 4 kasser på 5 kampe. What the fuck? Timo Werner var 3 i 5 også. Okay. Fuck, hvor random Mason Mount ligger der. Det havde jeg ikke lige, det var ikke lige det, jeg havde regnet med. Okay. Assists. Har vi overhovedet? Det er vores højeste, det siger ikke med 2, og Pulisic med 2. Ja, okay. Okay, det tæller også. Hvad har vi ellers? Det kan jeg ikke se, fordi den skulle lige downloade en opdatering til NBA. Tak. Rent Bur, Mendy. Ja, okay. Han får 5 kampe, holder clean sheet 3 af dem. Det er ikke dumt. Inklusiv finalen var det jo faktisk også gule kort og røde kort. Det er sådan set fuldstændig ligegyldigt. Der har vi den næste, Carabao-koppen. Lad os tage et kig her. Vores højeste, Timo Werner. 3 mål på 3 kampe. Det er fandme en god statistik. Pulisic med 3-2. Hold da op. Der kommer en del her. Og sådan noget døjeligt. 3-5. Okay. Har vi flere på? Nej, det var det hele. Okay. Nu kommer jeg til at gå videre. Hov. Det skulle jeg ikke have gjort. Hvad har vi ellers? Assist. Havertz. 3-5. Modric. 2-1. Wow. Modric kom lige og fik en enkelt kamp for os. Det må vel have været finalen. I guess.
Ej, det ved jeg så faktisk heller ikke, men han har i hvert fald fået 2 assists på en enkelt kamp. Er fair play. 2 til Pulisic på 2 kampe. Hvad har vi ellers? Ikke så meget der. Hvem topper egentlig listen så? Det er Campagna. Okay. Hvem toppede her? Det gjorde Grosicki. Eller Grosicki, hvordan du lige siger det. Okay. Hvad med rent bur? Clean sheets, har vi noget der? Ligger vi på den? Men de gør 3 ud af 6. Så han ligger bare som delt nummer 1. Det er ikke så dumt igen. Og så har vi den sidste. Det må vel så være, hvis vi lige kan finde en Champions League. Selvfølgelig. Topscoren blev altså Dembélé. Dembélé blev Champions League topscorer. Ja, hatten af. Werner havde han lige i ryggen. 9 kasser i 11 kampe. Det er fandme også en vild statistik. Altså fuldstændig vanvittigt. Og vi faktisk ikke... Er Werner vores eneste spiller på den? Werner er vores eneste spiller i top 25 på Champions League topscorer. What? Ja, okay. Den havde jeg ikke lige regnet med. Assists. Havertz 5. Assist på 11 kampe. Messi selvfølgelig med 8 assists på 12 kampe. Fuldstændig vanvittigt. Rashford også 5 på 8 kampe. Det er faktisk imponerende. Hold da op. Hvad har vi? Clean sheets. Kepa. Ja tak. Han tager førsteplads, men han tager en delt førsteplads sammen med Alisson. 7 på 11 kampe. Alisson fik så 7 på kun 10 kampe. Så det er selvfølgelig lidt mere imponerende. Men stadigvæk fedt er det da. Ikke så meget der. Og det var vel egentlig det. Jeg tror også lige, der er en Europa League selvfølgelig. Lad os bare lige kigge. Hvem blev top på Europa League? Det gjorde Dabur. Tillykke til ham. Insigne. Skud ud af Insigne. Og hvad har vi? Clean sheets. Handanovic. Skud ud af Handanovic. Og det var sådan set det. Så nu har vi kigget det alle sammen igennem. Er der virkelig mere? Altså, man kan jo sige, jeg føler sådan, vi har været rundt omkring det hele. Vi har kigget på ja, alle stillingerne og så videre. Jeg ved ikke, jeg tænker sådan at gå igennem nærmest alle resultaterne, men så bliver det også bare en lang video. Det er sikkert røvsygt at se på alligevel. Så hvis I har lyst til at se, hvordan alle resultater endte, så må I skulle lige se alle episoder tilbage. Men vi kan lige gå tilbage bare lige sådan hurtigt. Vi startede ud med den her venskabskampsturnering. Okay. Ser ud til, at vi vandt den i hvert fald. Det lignede, at vi slog Dortmund i en eller anden finale. Så startede vi ud med en sejr mod United. Faktisk ubesejret i lang tid. Hvornår tabte egentlig vores første... Det mener jeg faktisk godt, du kan huske. Det var da vi simulerede mod Burnley, var det ikke? Vi simulerede den kamp mod Burnley, så tabte 3-0. Og så random. Okay, ellers ud over det. Altså, legit. Så vi har tabt en kamp, det har været, hvor vi simulerede. Og hvornår har vi så tabt den anden? Det har været til Leeds. Spørgsmålet er, den tror jeg nemlig godt, jeg kan huske. Der havde vi også simuleret. Jeg er rimelig sikker på, at den kamp, der simulerede vi. I hvert fald det første. Og så er det så, jeg hopper ind i kampen, når vi er kommet bagud. Og jeg tror, jeg brænder en kæmpe chance med Pulisic til sidst. Sådan noget. Det siger mig et eller andet i hvert fald. Så vi, altså, lige 2 kampe, så vi tabte til Burnley og Leeds af alle hold. Leeds, de sluttede, hvad var det, Leeds sluttede sådan nummer... De sluttede nummer 17. De sluttede lige over streg. Det... Ja, okay, det er også... Det er random. Og så ender vi så op her. Så alt i alt, virkelig, virkelig noget af en fantastisk sæson, vi har haft. Og så bare lige for en god ordens skyld til allersidst. Så lige tage et sidste kig på holdet selvfølgelig. Vi har Werner Havertz, de 2 main guys op foran. Ziyech har også været vild for Jorginho, Modric, Kanté. Modric kommer faktisk lidt sent ind sammen med Verratti. Vi har det i forsvaret, Chilwell, Rüdiger, Silva, Azpilicueta, Kanté, fik nævnt også. Kepa har været virkelig, virkelig god for os. Tammy Abraham har vi, som ikke fik så meget spilletid. Pulisic kom ind en gang imellem og gjorde det okay. Verratti var en virkelig, virkelig fed transfer. Zakaria begyndte at bruge mere og mere, som serien skred frem. Virkelig glad for ham også. AC blev lige pludselig bare sådan en fan-favorite for jer at bruge her i serien, hvilket var virkelig fedt. Reece James har fået en del kampe, men de Cavaliero. Vi har Emerson, Zuma, som ikke fik så meget spilletid. Tomori fik næsten ikke noget. Mount fik jeg givet en lille del spilletid til, men han blev sådan nogle gange efterladt lidt ude i kulden sammen med Hudson Odoi. Og så har vi selvfølgelig Nicolas, ham jeg hentede op fra vores, fra vores akademi. 73 rated manden har 4 stjerner, eller nej, undskyld, 5 stjerner, 5 stjerner. 5 stjerner skills, 5 stjerner svag fod. Det var absolut den eneste grund til, at jeg hæver ham op. Det var fordi, det lød fucking vanvittigt. Og jeg fik ham næsten ikke brugt, men det var sjovt, når jeg gjorde. Det gav os nogle gode moments. Så ja, om ikke andet, jeg tænker sådan set bare, vi er nået til det allersidste, som er selvfølgelig det helt store spørgsmål, som der nok er mange af jer, der har stillet. Der er mange af jer, der har stillet det i løbet af selve hele den her serie her. Og det er selvfølgelig, jamen Crouch, kommer du til at lave kongen af Premier League i FIFA 22? Og det korte svar, ja. Det kommer jeg selvfølgelig til. Jeg har lavet den her serie siden 2016, eller FIFA 16. Siden FIFA 16, der lavede jeg den her serie for allerførste gang. Så lavede jeg det FIFA 17, jeg lavede den FIFA 18, FIFA 19, FIFA 20 og nu FIFA 21. Og det sjove er, jeg tror, jeg færdiggjorde serien i FIFA 16.
Jeg er rimelig sikker på, at jeg gjorde. Og jeg mener nemlig ikke, at jeg gjorde det i FIFA 17. Lade jeg en ikon i Premier League i FIFA 18? Nu er jeg faktisk i tvivl om, at jeg gjorde det. Det kan jeg faktisk ikke huske. Jeg kan faktisk ikke huske, om jeg lavede kongen i Premier League i FIFA 18. Jeg har i hvert fald ikke færdiggjort den. Og jeg ved, at jeg er rimelig sikker på, at jeg færdiggjorde den i FIFA 19. Det var sådan, hvor jeg legit sådan, jeg tror, jeg lagde sådan 5 episoder op sådan til allersidst i september. Altså lige inden FIFA 20 udkom, som det var dengang. Hvor jeg legit bare, altså jeg sad bare for, nu kommer min kat også op, ja, hun var også gerne med, det er så også i orden. Jeg fyrede legit bare videoer op der, for at sørge for, at jeg kunne afslutte serien. Og så i FIFA 20 lavede jeg heller ikke, jo, jeg lavede Kongen af Premier League, jeg afsluttede den heller ikke. Men FIFA 21 blev året, hvor jeg gjorde det. Og det håber jeg selvfølgelig også, at FIFA 22 gør. Så ja, bare lige for at svare på jeres alle sammen spørgsmål. Selvfølgelig kommer jeg til at lave Kongen af Premier League i FIFA 22. Der er absolut ingen tvivl om det. Jeg ved godt, der kommer det der nye, hvor du kan lave dit eget hold og så videre. Det har jeg også tænkt mig at kigge på. Og jeg har også tænkt mig at kigge på, om jeg kunne lave med andre hold generelt. Men jeg tænker, i hvert fald i starten kommer det til at blive med Chelsea. Lav bare en ganske almindelig Kongen af Premier League. Det er sådan en rimelig oplagte, fordi det er bare en fed serie at lave. Jeg nyder det. Og så derefter kan man lige tage kigge på, jamen skulle man lave Kongen af Superligaen, af Kongen af La Liga, af Kongen af Serie A? Eller som sagt, hvis jeg lavede mit eget hold og lavet en serie med det. Det kunne også være sjovt. Men i hvert fald, som udgangspunkt, kommer det til at blive Kongen af Premier League, jeg laver allerførst. Så ja, det var faktisk det for den her video her, mine damer og herrer. Jeg ved, at det ikke var det mest spændende. Jeg føler egentlig bare, at jeg vil lave videoen for lige at få en ordentlig afslutning på det her. Lige få det rundet af, og så videre. Og så selvfølgelig få svaret på, ja, det her er et afgørende spørgsmål. Og som sagt, svaret det er, ja, jeg laver Kongen af Premier League i FIFA 22. Men ja, over det er der faktisk ikke så meget at sige. End selvfølgelig som altid, tusind mange tak, fordi altså, hvis I nyder den her video her, så glem selvfølgelig ikke lige at gå ned og smid like på den. Subscribe, hvis I vil se mere. Og vi ses.